skal nu ud på en rejse. En rejse ind i dit sind. En rejse helt ind i sindet. Når rejsen er forbi, vil du høre mig sige, Alderslev, Alderslev. Og du vil være parat til at feste videre med ny energi. Sørg for, at du sidder behageligt på en stol, du holder af. Med fødderne solidt plantet i gulvet. Så er du parat til dagens drømmerejse. Forestil dig, at du går en tur på Alderslev skole. En skole, der ser godt ud. Du har det godt, og et smil breder sig på dit ansigt. Men pludselig mærker du en sult i din vogn, og du går ned ad gangen og rundt om hjørnet. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind på lærerværelset. Men du når ikke ind. Foran døren står 3 elever. Du har ikke set dem før. De vil låne dine nøgler. Nu bliver du bange. Pludselig står der en forældre, meget vred. Du har ikke set dem før. Du ved ikke, hvad det er. Du træder 3 skridt tilbage, springer frem og griber i håndtaget. Og nu vil du ind. Du vil helt ind på lærerværelset. Inde på lærerværelset står Niels. Han taler om den nye skoleplan. Og nu bliver du bange, men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Så kommer Tommy og siger, at IT-situationen er helt af helvede til. Nu bliver du bange, men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Og helt ud i køkkenet. I køkkenet ser du et fad med kager. Og du skal lige til at spise en, da Leo han råber, stop! Musen har spist af dem. Nu bliver du bange. Du kigger ned og ser 7-8 muselignende genstande langsomt begynde at æde af dit kød. Nu bliver du bange, men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Du forsøger at flygte ud af havedøren, men tågen er tæt, og du kan ikke orientere dig. Nu bliver du bange. Du flygter mod et stort hul i jorden, nærmest som en gryde. Du kaster dig en enorm skrant og ned i hullet og tror, du er sikker. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Du kigger op og vil ind igen. Men pludselig bliver du overfaldet. Hovedet i sneen, sneen i øjnene, sneen i næsen, is i maven, blodet det løber. Nu er du vasket helt ind i sindet. Mærk kontaktfladen mellem din krop og sne. Nu bliver du bange. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Du kravler tilbage på lærerværelset og tror, du er i sikkerhed. Men klokken den ringer, og udstormer en hård lærer med Niels og Tommy i hælene. De skal til time. Du mærker deres tramp. Din arm falder af, din ben falder af, dit hoved falder af, og dine øjne triller ud. Nu er du bange, og du tror, at det er slut. Men ind træder Dorte. Hun smiler og siger, at det skal nok gå alt sammen. Vi klarer det. Vi finder ud af det. Alderslev, Alderslev. Her slutter dagens drømmerejse, og du er nu parat til at feste videre med ny energi i krop og i sjæl.